Så jeg var først rolig, da vi gør det til 4-1. Så nævner du selv AK. Den anden side, Skvalvis, scorer i dag. Ved du godt, at han scorer altid 2 mål, når han scorer? Og så piller du ham ud inden. Ja, og Rigsgaard scorer, når han vil. Super godt, og også leveret i hvert fald 3 gode mål. Så derfor kunne jeg ikke tage ham ud.